Vi har i dag om raps, og vi skal fortælle, hvad det er, der sker, som er specielt med krydsning af raps. Raps er så specielt, at det er et blandingsbarn af to forskellige plantearter. Og i det her tilfælde, der vil vi gøre det med f.eks. agerkål og havekål. Det sker sådan, at f.eks. kan agerkålet smide noget pollen, dens eget sæd, op i luften på den her måde. Derefter så vil havekålet fange pollen op. Og der vil altså ske en kønnet formering nede i denne plante. Pollen vil sive ned, og nede i planten vil vi få dannet raps. Dette er efter en kønnet formering, hvor vi har rapsplanten. Rapsplanten er jo så et blandingsprodukt af agerkålet og havekålet, hvor agerkålet har 20 kromosomer, og havekålet kun har 18 kromosomer. Når du laver en kønnet formering, så giver du jo halvdelen af dine egne kromosomer, det vil sige, at du får 10 plus 9, det giver 19 kromosomer. Hvad gør raps så? Den er steril. Raps er skidesmart. Raps fordobler sig nemlig og får 38 kromosomer. På den måde så kan raps med et lige antal kromosomer dele sig op og dermed dele sig. Rapsolien er jo en af de smukke, vidunderlige produkter, vi har fra rapsplanten. En ting, vi bruger meget tit i hverdagen. Raps!